Superbrugsen i Tølløse kan man være heldig at få mere end mælk og smør med hjem. En ung tryller vil gerne have publikum, og i dagligvarebutikken der møder han gerne op og viser talentet frem. Og mens mystiske ting forsvinder, funderer Mads Rasmussen over, hvordan tryllekunstnerne kan blive endnu bedre til deres métier. Men der er jo en af dem, der skal være snydelestikken. Hvorfor en af dem er det? Der står kontormedhjælper på visitkortet, men Hvis du vil puste. det er her, foran publikum, han rigtig lever. Jamen det betyder alt for mig. Jeg er så vild med det. Lige siden jeg startede har jeg faktisk været så bidt af det. Jeg vil sige. 23-årige Mads Rasmussen har tryllet siden han var 11. Og hvis han selv skal sige det, Jeg er en af de bedre. Så gør vi noget andet. Prøv at se her. Hvis vi tager de kort. al sin fritid bruger han på hokus pokus. Og helst når nogen kigger på, som her i Superbrugsen i Tølløse. Jamen jeg bliver bidt af, at de bliver glade og at se på det. Så det synes jeg er jo fantastisk, når man kan få folk til at smile. Du snyder. Ja, det er jeg glad for. Nej, du snyder. Jeg tror, det der bider mig mest er, at folk de siger, wow, hvor er det fedt, og tak skal du have. Og sådan noget. Jeg føler, man har givet et eller andet, som er godt til folk, som giver dem en lille smil med på vejen. Er det ikke vildt? Mads Rasmussen har skrevet en bog om trylleri og underviser i øvrigt også i det. Og han synes, at der er for lidt og for dårligt trylleri på den danske scene. Og det vil han lave op på. Jeg har samlet et lille hold af tryllekunstnere, som sammen skal løfte niveauet for trylleri i hele Danmark. Første skridt bliver her på Comedyfabrikken i Tølløse, hvor Mads og 7-8 kolleger leverer 3 forestillinger med såkaldt stand-up-trylleri. God aften og velkommen til Magic Mike Night. Jamen her vil vi vise folk, at trylleri og stand-up hører godt sammen. For det her er jo normalt kun en stand-up scene, men vi vil godt vise, at trylleriet det også skal frem. Så vi har fået lov til at låne scenen til at, ligesom at vise folk, at trylleri det er så sjovt. Og det er kommet for at blive. Hvorfor tror du? Den her. Hvis du vil holde den her. Spørger man Mads, er han ikke i tvivl om, at trylleriet engang bliver hans levevej. Min drøm er jo at blive et idol inden for trylleriets branche med produkter og ting, som jeg har været med til at kreere og lave. Og så håber jeg da på at få et lidt større navn i Danmark med mit trylleri. Det er jo altid drøm, at folk ved, hvem man er, og kan se, at man faktisk kæmper for det og hygger sig med det. Så ja, tak for det. Det var imponerende. Ha' en god dag. Det spiller.